Vi vil altså meget til to vilkårlige punkter. Og den ene, eller en punkt, det hedder sådan her. Så skal vi lige være et punkt. Det er sådan et. Og så f af x. Det er hængepunkt. Altså det vil sige, at det x'et er ja, x på aks, eller x-aksen. Og det er så y-aksen. Og ligeledes så har vi en, der hedder x plus delta x. Og og så fordi vi har defineret f af x til at være a gange x plus b, så kan vi også sætte det ind i vores punkter her. Det vil sige, at vores punkt de nu kommer til at hedde x, og et andet punkt det så hedder a gange x plus b. Og ligeledes så kan vi også gøre det her, så vores punkt det nu hedder x plus delta x, og a gange x plus delta x. Og vi ved, at differentialkoefficienten, eller hældningen, de går gennem de to punkter, og det kan vi finde med en vilkårlig funktion, som hedder a er lige med y2, oh, nu skal jeg måske, jo, y2 minus y1, de vil have med x2 minus x1. Eller så kan man nok kalde det for delta y. Med delta x. Jo, og så sætter vi bare vores punkt ind i den formel der. Det vil så sige, at den kommer til at hedde a er lige med y2, som vil være den der. F af x plus delta x minus med f af x. Et efter af x. Og det kan så dividere med delta x. Og så sætter vi så vores tal, dem der og dem der, der er det jo at det er samme som de to punkter der. Det vil så sige, at den kommer til at hedde a er lige med, det er så den her ned, a gange parentes start x plus delta x plus b. Og så skal vi så trække det der punkt fra. Det vil så sige, at vi sætter en parentes a gange x plus b. Og stadigvæk de vil have med delta x. Og så kan vi i gang ind i parentesen ved at sige a er lige med a x plus a delta x plus b minus med a x plus, nej, undskyld, minus b. Stadigvæk divideret med delta x. Og så kan vi reducere den ved at b, eller minus b går op i b, og minus ax går op i ax. Og så kan vi reducere det en gang til ved at sige, at a den så kommer til at hedde a gange delta x divideret med delta x. De opløser så også hinanden, det vil sige, at den kommer til at hedde a er lige med a. Og dermed kan vi sige, at differentialkoefficienten, det er, eller også hældningen, det er hældningen, ja.